en test på, hvad der er bedst. Logitech eller Beats. Og det vil vi så gøre nu. Ja, og der går ikke lang tid inden de finder en, de kan bruge. Det er spørgsmålet. Nej. Ja, hej. Fuck, lækker det på. Nej. Må vi gerne stille ham et spørgsmål? Ja. Vil du lige være med i en test her? Ja. Hvad er bedst? Tak til. Okay. Beats. Cheers, dreng. Er de gode, Asger? Ej. Drenge. Det er det bedste. Er de gode? Hvad er det godt med dem? Hvad synes du? Der er hul i. Du kan bare høre det. Kvaliteten. Ja, det er Beats. Det er sådan nogle... Det der. Det er helt sindssygt. Det sagde det der. Ja, det var så en... Hej, mit navn er Asger. Så, ja. Den Nej, jeg skal også lave mit. Det var sådan en rigtig glad kunde her, Asger, vi så her. Han var rigtig glad for produktet. Så hvis du har gerne vil have Beats, Det er det fedeste. så kommer Freja Velten for os. Sindssygt.